så er det tid til en lille video omkring Oracle decks og nærmere bestemt Journey to the Goddess Realm af Lisa Porter, som jeg lige har fået ind af døren og lige åbnet op for. Og det er første gang, jeg skal til at åbne pakken her. Jeg synes bare lige, at jeg også ville dele og se, om billederne også stemte overens med det, som jeg havde fundet på nettet. Og så bare lige min første indtryk af, hvordan de her Oracle decks, de føles at have i hånden. Det er noget, som jeg skal bruge i forbindelse med mit lille juleritual. Jeg plejer som, ja, nu skal jeg sige som regel, men altså, ofte har jeg brugt til rødt kort til at lægge, når jeg holdt mit lille juleritual. Men i år, der skal det være lidt anderledes. Og jeg har fået noget fantastisk skøn inspiration fra Disas juleboks. Og i forbindelse med mit solværvsritual, der vil jeg benytte mig af Goddess Oracle decks. Og det skal altså være den her. Må se, om jeg kan få den op. Sådan der. Fantastisk. Det har altså en ret god størrelse, må man nok sige. Der kan virkelig være noget billede på det. Og se, jeg elsker jo sådan noget som symbolsprog og den slags. Så jeg håber lidt, at der også er lidt af den slags med her. Okay, så vi har faktisk også en fin lille booklet. En bog med. Den er pakket ind yderligere. Hvor kan det godt, jeg har fået kniven med herhen. Jeg skal lige passe lidt på, at jeg ikke kommer til at lave skade på den. Sådan der. Ej, det er en flot bagside. Hold da op, det er sådan en mandala. Mandala. Smukke farver. På sådan en nattehimmel, ikke? Ja, det kan være, at jeg bliver nødt til at klippe lidt i videoen, fordi den er åbenbart utrolig svært for mig at få åbnet. Ej, nu kommer den. Sådan der. Så fin. Her er den lille bog med en gudinde i flyvende fart. Okay. Journey to the Goddess Realm af Lisa Porter. Det er jo bare lige det hovedbogen. Jeg er spændt på, hvad det her det er for en gudinde, de har valgt at vise med den her. Det kan være, at der er nogen af jer, der sidder derude og tænker, jamen det er jo selvfølgelig hende og hende, som jeg arbejder med. Det virker til, at hun havde lagt dem i alfabetisk rækkefølge her. Og jeg får lige lyst til at vise et par af dem her. Vi kommer til Athena, som jeg plejer at kalde Athenø, men det er jo sådan set lige meget. Smukke billeder, hun har lavet her med utrolig flot. Ja, lige præcis. Hun har det her med, at hun putter rigtig mange symboler på. Der er meget at kigge på her. Jeg bliver næsten nødt til at lige vise det igen, men vi har jo altså selvfølgelig uglen, og vi har også slangen, som jo er nogle af Athenes, hvad skal man sige, hovedsymboler, og sit skjold også, og sit spyd, ikke? Og hun har sin hjelm på. Hun har månerne der i baggrunden også. Meget, meget flot, stærk symbolik, flotte, pangende farver, altså den er virkelig dragende. Ja. Baba Yaga. Jeg kan godt forstå, at hun er lækker. Altså, hun er sgu da bare fantastisk. Hun er skøn. Og der har vi altså også virkelig det her med de mange små detaljer med huset, der går på fuglebenene og babuska-dukkerne deroppe. Og hun dejlige ryger pibe og har skægstube. Og hun har den stolte, ranke ryg der. Og der er fandme ikke nogen, der skal komme efter hende. Ej, hun er lækker. Fantastisk. Bridget har vi her også utrolig smuk. Netop også meget keltisk inspireret, man kan se det. Jeg kan rigtig godt lide, de leger lidt med rammen rundt om gudinden for at vise, hvilket pantheon hun kommer fra. Hvilken mytologi hun stammer fra.
Ja, med det keltiske. Utrolig smuk også med de smukke farver i baggrunden. Og men det kommer altså også lige til Kirkwind. Lækker! Ja tak. Kedlen? Ja tak. Mystik? Mhm. Ja tak. Ej, hun er også bare så fin. Ah, lækker, lækker, lækker. Nå, okay. Jamen, lad os lige se her. Så var det Freja. Men faktisk, her har vi Freja på kortene. Og her har vi jo så Freja på bogen. Som I kan se, der er kommet lidt ekstra på her. Vi har altså også ulvene med. Undskyld, kattene. Sorry. Lige få læst lidt op. Men prøv lige at lægge lige mærke til rammen også. Er den ikke bare fin med de her flotte, flotte runer på? Altså, det kan jeg virkelig godt lide, de har gjort så meget ud af. Eller hun har gjort så meget ud af. Gaia. Smuk. Smuk og rund. Og sprudlende. Og så frodig, altså. Virkelig bare fantastisk smuk. Okay, her kommer hun så altså også. Min Hekate. Skønne, skønne, smukke, trefoldige Hekate. Som jeg også gerne vil lave en video om, om ikke så forfærdelig lang tid. Ja, yeah, masser af smuk symbolik her også. Rigtig, rigtig flot. Ja, fantastisk. Isis. Også utrolig smuk. Altså, her der er jo timer og timer og timer til at kigge ind i de her fantastiske kort og bruge dem i netop meditativ praksis. Ej, jeg bliver altså også lige nødt til at vise Kali. Fantastisk, ikke? Altså, power en masse. Yes. Yes. Ej, hvor det bare smukt, smukt, smukt. Hold op, det er... Nu skal jeg godt nok til at læse. Fantastisk. Det var lige det, jeg havde håbet på, i hvert fald billedmæssigt. Jeg glæder mig også til at dykke ned i rigtig mange af de her gudinder. Selvfølgelig har man jo hørt om rigtig mange af dem. Adskillige af dem har jeg også sådan arbejdet lidt mere med. Men at bruge dem som orakelkort, det bliver altså vildt spændende, meget fascinerende. Fordi jeg har jo det her med... Jeg arbejder med gudinderne som arketyper og som noget, der kan repræsentere forskellige aspekter af mig selv og min egen psyke også. Så det glæder mig virkelig meget til at komme i gang med. Tusind tak, Disa. Det var fantastisk. Det er godt, du har sådan noget af din fantastiske butik. Det er nok ikke sidste gang, jeg kommer til at luske forbi der. Men tak, fordi I så med. Måske ses vi igen en anden god gang. Hej.